Og så er vi kommet lidt ud på landet. Vi er faktisk kommet til en lille by, der hedder Nielstrup. Og meget passende er vi kommet til Nielstrup Museum. Og der har jeg fundet Mina og Ruth, der har noget med museet at gøre. Tak fordi, at vi må komme forbi. Jo, du er meget velkommen. Tak fordi du kom. Ja. Og nu har jeg lige været rundt og lige smugkigget lidt, inden vi startede programmet. Det er et meget specielt hus, det her. Det er det. Det er noget, man ikke lægger mærke til, når man kommer. Udefra ligner det et hvilket som helst hus. Det er rigtigt. Det er det jo sådan set også. Ja, det er et hvilket som helst hus. Ja. Forældres hus. Ja. Kan du fortælle historien omkring huset? Altså, Tove har jo tegnet huset til hendes forældre. De havde gården her ved siden af, og den overtog søsteren og svigersønnen. Og så flyttede de herop midt i 50'erne. Og Tove startede jo sådan set et museum her med folk, der kom i 72. Så. Var det efter forældrenes død, eller? Nej, moren. Nej, jeg tror, moren levede i hvert fald. Så det var ikke grunden til det. Så grunden til, at hun startede museet, det må vi så også have en forklaring på. Hvorfor starter man et museum i sit eget hus? Altså, Tove har jo samlet lige siden hun var barn. Og til sidst så blev der så meget, og folk de, hvad har du? Og så begyndte hun i det lille rum der, var hendes første udstilling i 72. Så. Og så tog det så ellers ved? Ja, og så havde hun 4 udstillinger om året. Og det vil sige, at der var bestemte perioder, hvor museet så var åbnet for offentligheden? Altså det var åbent. Tove boede her jo, så det kom der folk ud på vejen, så kunne de komme ind. Men ellers så var der i påsken, var der påskeudstilling, og hele sommerferien, skoleferien, var der udstilling, og i efterårsferien, og så jul fra første søndag i advent. Så kan du fortælle mig lidt omkring Tove, for du kendte hende jo og har arbejdet med hende i mange år. Ja, altså jeg kom her første gang i 93. Mine svigerforældre boede nede i Voldum, og min svigermor dør, og så skal huset ryddes. Og så synes jeg, der var så mange ting, som ikke bare skulle smides ud eller brændes. Så jeg kom op til Tove med en ordentlig stak, og hun kunne bruge det hele. Og så er jeg blevet hængende. Og når I kommer rundt her, hvis I er rundt og kigger på museet lige om lidt, så vil I kunne se, at der er altså tale om en kvinde, der samlede på lidt af hvert, kan man vel godt sige. Alt. Men alligevel er sans for kvalitet. Ja, men hun sagde ikke nej til noget. Det gjorde hun ikke? Nej, for hvis hun sagde nej til noget, så fik hun heller ikke det gode. Men I må også en gang imellem have kørt forbi genbrugspladsen og afleveret nogle ting, som kunne blive smidt ud. Hun sagde, hvis det var, at andre kunne bruge det, andre museer, om hun så måtte give det væk. Og det fik hun så lov til. Og nu er det jo ret imponerende. Det er jo alt sammen systematiseret. Og hvor har hun den kendskab til de her ting? For arbejder hun selv inden for museumsverdenen? Tove blev kørt ned på et tidspunkt og var meget syg. Og da hun så skulle i gang igen, for hun var jo sådan set håndarbejdeslærerinde og har en stor uddannelse inden for håndarbejde. Så kom hun på arkivet inde i Randers, og der fik hun interessen og lærte at registrere. Så det er sådan set der, hun så fik det hele. Alt er jo registreret her. Og det vil I kunne se lige om lidt, for vi starter faktisk med lige at luske forbi registreringen, inden vi tager runden i det her fantastiske museumshus. Tove lever ikke længere. Nej. Hun døde i 2019. Ja. Ja, og hvor gammel blev hun, hvis vi sådan er rigtig nysgerrige? 93. Det er jo en fin alder jo. Ja. Boede hun her frem til det sidste? Ja. Og var det så hendes ønske, at I skulle drive det videre som museum? Ja, det var det. Altså vi startede jo allerede i 94 med noget vi kaldte Venneforeningen, hvor folk blev medlemmer. Og så senere så blev det til Museumsforening. Og i omkring 2000 der blev det sådan selvejende. Der fik vi alle tingene foræret, så det blev selvejende. Institutionen hedder det, ja. Altså jeg glæder mig helt vildt, og det tror jeg også seerne gør, til at komme rundt og se nogle af alle de her ting. Og vi er så heldige, så I har lovet at vise os rundt. Ja. Skal vi starte med at kigge på registreringen? Det kan vi godt. Ja, så lad os da gå herind i gang.
Og det er så kontoret, hvor alle de spændende ting er registreret? Ja. Der er næsten 11.000 registrerede ting. Og det er jo så delt op i alt muligt forskellige breve og bøger. Og, ja. Og der er også noget, der er en klæde, hvor man egentlig kan se tingene, der er skrevet om tingene i en stor bog. Er det rigtigt? Ja. Ja. Altså, når tingene kom ind, så registrerede Tove dem og skrev dem ind. Og så når jeg kom om onsdagen, det var min fridag, så kom jeg over i alt. Så skrev jeg dem på de blå kort. Og det var på skrivemaskinen? Eller? Ja, det var skrivemaskinen, ja. Og senere fik vi så computer, men det, og der kan man så se, og så skulle de jo så ned i registrering. Undskyld, ja, det er jo spændende i hvert fald. Ja. Men lad os da komme rundt og se tingene, det tror jeg er mere spændende for seerne. Så tak for fremvisningen af det, lad os gå videre til næste sted. Og Ruth, hvad er det, du nu vil vise os herinde i det her lille værelse? Jamen, det var egentlig det her navneklud, som er lavet af en Kirsten Marie Nielsen fra Voldum i 1869. Og Kirsten Marie, hun var egentlig født på hun boede med sin mand op på en gård på udkanten af byen og fik en 4-5 børn. Og så døde hendes mand pludselig, da børnene var helt små. Og byens folk, de hjalp hende med at flytte huset, mursten for mursten, vist nok, ned på Voldum Rudvej, sådan midt i byen, så hun havde nemmere ved at... Hun var dameskrædder. Ja. Det er da alligevel en fantastisk indsats, at man gør for at hjælpe hende, at alle står sammen om og sørge for, at hun kan komme dertil. Ja, og det var omkring slutningen af 1800-tallet, men den her er lavet, når hun gik i skole. Gik i skole, ja. Som ung pige? Som ung pige i Voldum, ja. Ja. Men så viste det sig, at hun havde en bror, som rejste til Amerika. Hvad var det nu, han var? Han var stenhugger. Ja, og han havde blandt andet... Han havde lavet soklen til Niels Ebbesen inde i Randers. Okay, soklen dertil. Ja. Og han syntes, at søsteren ikke skulle bo alene med sine børn i Voldum, så han inviterede hende til USA. Og det tog hun så imod. Og først kom hun selv, og så kom børnene sådan drypvis efterfølgende. Så de emigrerede ganske enkelt til USA? Ja. Og så for nogle... Og der havde alle byens borgere flyttet sten for sten, og så flyttede hun til USA? Ja, men hun flytter vel først i starten af 20'erne, tror jeg. Og så hun overbo der temmelig mange år, faktisk. Ja. Men så i 2012, der kom der nogen fra USA og ville opsøge deres rødder. Ja. Og det viste sig, at det var Marie Nielsens efterfølger. Og så havde de det her billeder med. Og det kan være, at jeg skal tage den frem, eller man kan se den. Men det er Marie Nielsen. Og det er så hendes mand, som er død. Ja. Og nogle af hendes børn. Der står egentlig på billedet, hvilken af hendes børn. Så det var rigtig spændende, og familien de var enormt glade for at få lov til at se det her. Og de lavede en bog over deres oplevelser her i Voldum. Ja. Der er huset. Som stadigvæk står der måske? Som stadigvæk står der. Så flyttet sten for sten? Ja. Men nu ser det anderledes ud. Jeg ved ikke, om jeg kan finde det i en fart. Det gjorde det også. Det var stråtæk, da hun havde det. Det er huset i dag? Det er det hus i dag. Der er kommet tilbygning på? Der er kommet tilbygning, og så er der kommet... det blev beklædt med træ. Men det var sadelmagerens hus i mange år, som lige tilfældigvis... Er min mands onkel. Også en handbær. Det er da pudsigt, ja. Jamen, det er en god historie. Ja, det er en rigtig god historie. Og jeg går ud fra, at de blev boende i USA, hele familien. Ja. Og vi havde det der navneklud, og vi vidste ikke, hvor den hørte til. Først da vi får henvendelse om slægtsforskning, så slog det jo Tove. Det var da hende. Så fik vi en historie på den også. Det er da fantastisk. For det har vi jo ikke haft. Ja. Fantastisk. Så.
Og nu er vi så kommet ind i spisestuen, Ja. går jeg ud fra, og der er masser af kobbertøj. Ja. Og det var egentlig Toves forældres møbler, der står her i spisestuen, som de fik på Lolland, da de blev gift i 1920. 1919, ja. Og Tove, hun fortæller i en film, hvor hun fortæller om hele museet, en lille film på en halv times tid, som man kan se her på museet. At det her kobbertøj var noget af det var hendes forældres, og blandt andet hendes bedstefar, han havde tobak, som han havde ned i den her bøtte, eller og det sagde hun, at folk de griner af, men det var der, han havde sin tobak. Alt det her kobbertøj, er det noget, som hun også samlet, som stadigvæk kommer ind, og får I stadigvæk med af det? Ja, det gør vi. Vi har lige fået en del ind, der ikke er registreret endnu. Men meget af det er også noget fra Toves familie, bedsteforældre. Og der er også ting, Tove selv har købt. Nu er vi så kommet ned ad trappen og ned i kælderen. Og hvad er det, vi kan opleve hernede? Jamen, det er jo sådan en almuestue. Hvor i gamle dage, der havde man jo ingen fjernsyn, så man var beskæftiget om aftenen med blandt andet damerne i hvert fald, og spinde og karter og strikke. Og strikke sokker. Og mændene, de er nok siddet og røg en pibe og drukken kaffe, snaps. Det er et par 100 år siden, man sad ved det. Ja. Ja. Det er... Men tingene er nok lidt forskellige datoer. Ja, det... Gik Tove selv ud og fandt ting også, eller var det kun ting, der blev bragt til hende? Nej, hun har købt rigtig meget. Hun tog meget ind til, der var en stor møbelhandler inde i Randers, hvor hun havde gode forbindelser med ham, og han gav hende lige et besked, når der var noget, der var spændende. Og hun har nok brugt flere penge på ting her til en mad til sig selv. Og de her ting, det er jo først og fremmest, fordi hun samlede på det, og fordi hun fandt det interessant. Ja. Og så derefter fandt hun så ud af, at det kunne give mening at lade det blive til et museum. Ja. Var hun sådan en samler i al almindelighed af alt? Ja, det var hun. Kunne hun nogensinde smide noget ud? Det tror jeg ikke, hun kunne. Nej, Tove var meget nøjsom. Hun var fra den generation efter krigen, hvor der ikke var ret meget, hvor man skulle passe på sine ting. Så kom han over i Røde. Ja. Men da momsen kom, så lukkede han butikken, og så stod det bare. Og børn og børnebørn, de legede købmand. Og da de så skulle flytte ud fra huset, da konen skulle på plejehjem, så ringede svigersønnen, om vi var interesseret, men vi havde jo ikke plads. Så måtte vi over, og så hentede vi købmandsdisken, og der var altså hul ned i gulvet, og rotterne havde været oppe i de nederste skuffer. Men, der ligger noget lækkert i så ja, og vi kunne jo slet ikke have det. Og de havde jo spurgt den gamle by og gammel Estrup, og der var ikke nogen af dem, der ville have det. Så vi, der var jo et stort hul her midt i, men vi kunne kun have plads til det der. Og den her, det er den originale fra Smug. Når købmanden han solgte øl, og kapslerne de lå nede i den nederste skuffe. Så kunne man simpelthen stå og drikke dem i købmandsbutikken? Ja. Så det var meget sjovt. Og der var den her også med indhold. Den er også derfra. Hvordan har det været for jer? Altså, havde I en interesse i alle de her gamle ting, undskyld udtrykket, siden I gik ind i det, eller var det lige så meget for Toves skyld, I valgte at gå ind i det her?
personligt? Altså Tove stod jo og manglede hjælp. Og det var sådan set det, jeg faldt for. Så tænkte jeg, om jeg kunne godt sidde og skrive hver onsdag. Og der arbejdede min mand på det tidspunkt. Så jeg kom fra morgenstunden og sad og skrev hele dagen. Og kom der nogen, så viste jeg også rundt og fik derved interesse for museet. Ja. Så derfor havde du en naturlig interesse i, at det selvfølgelig skulle fortsætte efter hun er død? Ja. Det var ikke kun fordi, I havde lovet hende det? Nej, altså jeg vil godt have, nu er jeg jo oppe i alderen, jeg vil godt have nogle yngre til ligesom at tage mere og mere over. Ja. Og der har jeg jo fået en god i Ruth. Men jeg kom med egentlig, og jeg har kun været med i et års tid. Og det var fordi, at jeg havde lånt billederne. Der er masser af billedmapper med billeder fra gamle dage i Voldum. Og jeg havde lavet en billedbog over Voldum. Og havde det her billede i et helt år. Og så ligesom for at sige tak for lån, så gik jeg med til at komme med i bestyrelsen. Og så synes jeg, det var sjovt og spændende. Og hvordan videreudvikler man arbejdet her? Altså, hvordan bliver man ved med at sørge for, at der er interesse, og folk de er klar over det? Fordi jeg tænker ikke, man har det samme budget som Nationalmuseet, som hun godt nok overbød her tidligere. Nej, men det har også været svært, især gennem coronatiden, altså, hvor vi har skulle være lukket. Ja. Der er det ligesom, folk har fundet andre interesser. Der kommer ikke så mange, som der gjorde dengang, at Tove levede. Men vi har fået en Facebook-side og en hjemmeside, og vi kommer med på Visit Aarhus hjemmeside. Og vi laver folder, som vi lægger rundt omkring, så folk kan se det. Og vi har lige haft en folder, der har gået rundt til alle folk i byen, for at opfordre folk til at støtte op omkring museet, komme og besøge os og tegne et medlemskab. Det koster 100 kroner om året, så det er ikke fordi, at det er dyrt. Og Ruth, nu sidder vi her, og vi har været rundt og kigge på museet, som Mina og Ruth har vist os. Du er formand her for Nielstrup Museum, og hvad er egentlig fremtidsplanerne for museet? Jamen, fremtidsplanerne er jo, at vi vil prøve at arbejde videre i den ånd, som Tove har lavet det her museum i. Og huset er jo et ældre hus, så i første omgang skal vi prøve at fremtidssikre huset. Og der har vi søgt 5-6 forskellige fonde og har fået tilsagn om faktisk hele beløbet, men vi venter og ser de sidste fonde, hvem der vil byde ind, fordi at vi kan på et senere tidspunkt flere af vinduerne er punkteret og sådan noget. Men til fremtidssikringen af huset er sådan set vores første prioritet lige for tiden. Og den skulle være hjemme nu, fordi vi har fået de penge, der skal bruges. Og det er vel næsten en historie i sig selv, det med at drive et museum i dag, og specielt hvis man taler om et nichemuseum som jeres, jeg går ud fra det helt store Nationalmuseet, og så fremdeles har det lidt lettere. Det her med at skaffe midler, er det sådan, at I selv sidder og tjekker, hvad fonde kan der søges i, eller har I ansat nogen til at tage sig den slags? Nej, vi tjekker det selv, og så har vi jo for eksempel LAG, har vi haft besøg af en, som hedder Mette Risager, tror jeg hun hedder. Mette Risager, jeg kunne kun lige huske fornavnet. Hun har jo siddet her et par timer sammen med os og gennemgået, hvordan man søger til fonde, fordi det er sådan set også lidt nyt for os. Der har været søgt fonde før, man har fået forskellige ting, EDB-udstyr for 10-12 år siden eller deromkring. Så man har fået forskellige fonde, men nu er vi i gang med en større historie, og det koster på vej til 350.000. Vi skal have et omfangsdræn omkring kælderen, fordi den er fugtig. Vi skal have ny kloakering, fordi det er jo så efterhånden 70 år gammelt, det kloakeringssystem, der lå her. Og vi skal have nye tagrender på, for at huset ikke bliver ødelagt. Og hvad med at få folk ind? Det er vel også en væsentlig ting. Hvad bruger I der af hjælpemidler? Er det brochurer, der deles ud, eller er det hjemmesider, eller hvad gør I? I gamle dage, der ved jeg, at mens Tove levede, de har været helt op på 1000, på vej til 1200 gæster om året. Vi har så på grund af coronaen været helt nede på 80 gæster på et år. Nu er vi så gået i gang med, at vi har lavet nogle brochurer, som vi har sendt ud i lokalområdet, for både at gøre opmærksom på museet, men også for at få flere medlemmer i foreningen. Fordi det er en forening, som ejer stedet her. Det er blevet testamenteret til en forening, som så står for driften af det her.
Men det hjælper jo, hvis vi har flere medlemmer. Hvert eneste år i maj, der har vi en generalforsamling, hvor vi så vælger den bestyrelse, der sidder. Man bliver valgt for 2 år ad gangen. Og vi prøver så at arbejde, og der er det nok en god ting, at jeg er helt ny her i bestyrelsen, og også næsten ny i Voldum. Jeg har kun boet her i 20 år, så det er jo sådan tilflytter. Men du er ikke blevet ordentligt integreret endnu, sådan nej. Men og der er det godt at blive en del af en forening, jo. Jamen det er det nemlig. Jeg møder de mennesker, som har haft deres gang her. For eksempel, du har hilst på Mina, har været her i mange år. Jeg tror tæt på 30 år. Og derfor er det jo godt at få den ting givet videre. Men det er jo ens for alle bestyrelser. Vi er jo ikke års unger længere, og derfor var det en god ting. Hver eneste gang, der er generalforsamling, gælder det om at få nogle yngre kræfter ind, hvis vi kan. Er det svært? Jamen det tror jeg, fordi hvad har vi? Vi har en 25-30, der kommer til vores generalforsamling, og vi er næsten jævnaldrende alle sammen, ikke også? Altså 65 plus. Og ja, jeg ved ikke, hvordan man kan gøre det. Det er et fænomen, som alle foreninger slås med. Det er, at de yngre, de engagerer sig ikke så let i foreningsarbejde, som de ældre gør. Og hvor vi så kommer hen, det ligner en vaskekælder. Det er også vaskehuset. Er det blevet brugt som vaskehus på det tidspunkt? Ja. Det er ikke mange år siden, at den moderne stod over i hjørnet. Men den blev så flyttet op, da Tove ikke kunne gå herned mere. Men mange af tingene er fra hendes forældres gård. Altså blandt andet det store krogkedlen. Ja, krogkedlen derovre og rulleren her. Det er fra hendes forældres gård og er fra 1870 og op efter. Og igen er det sådan lidt mange forskellige indtryk, man får, når man klikker her, ikke? Altså, fordi der er meget at kigge på, og mange forskellige ting. Nu har vi for eksempel det Axel Vangsgaard købmand i Voldum. Jeg ved ikke, om det blev brugt til en sæk, man kunne have vasket så i. Jeg tror, det var korn. Det var korn? Ja. Til grisene. Til grisene, ja. Og den er så bare blevet en del af dekorationen her? Ja. Og så har vi begyndt at lave lidt juleudstilling, så vi har taget slagtertingene frem. Fordi at op til jul, der blev der slagtet grise. Og vi har fundet nogle af, for eksempel et hakkebræt fra en af gårdene her i byen. Det er lidt sjovt, når man ser tingene fra folk, man kender, fra deres forfædre. Der er også medistepølsepresser, der kommer fra en af de store gårde heroppe i byen. Er der nogen af jer, der har prøvet det? Jeg har ikke. De redskaber her? Jeg har ikke. Nej. Det må være bedsteforældrenes tid. Ja. Og så er vi kommet en tur op på første salen. Det må have været hårdt at skubbe den trappe, når man sådan er i 90'erne. Ja. Det synes Tove også. Ja. På filmen kan man se, hvordan hun kravler nærmest. Ja, og havde ondt. Det klagede hun også over. Men hun gjorde det. Ja. Næsten det sidste. Ja. Og der er mange interessante ting heroppe på første salen. Der er blandt andet den her lille dukke, der står her på jeres julebord. Hvad er historien om den? Jamen, det er en dukke, som havde været fra USA. Det var en etatsrådinde, Magdalene Kjellerup fra Visborg Gård. Visborg Gods. Oppe i Hadsund. Ja. Havde været i USA i 1874. Og hun havde dukken med hjem til en lille syg pige, som hed Ane Marie Kirstine. Og pigen døde kort tid efter. Og hun var kun 7,5 år gammel. Men forældrene, de passede på dukken. Og så fik Tove den, da de døde. Og blomsterbuketten der, det er pigens hår, som blev lavet. Hvornår er vi tilbage? I 1874. 1874, ja.
Men det var en hård tid at leve i. Der var mange, der gik bort før tid. Også små børn, der døde af tuberkulose og alt muligt. Ja. Eller Bare lungebetændelse. lungebetændelse. Ja. Der var ingen penicillin dengang. Nej. Så Og det her værelse heroppe på, det har været et soveværelse i gamle dage, kan jeg regne ud. Hvad har I valgt, at der skal være heroppe i det her værelse her? Jeg kan se, der er porcelæn her bagved. Altså det er Toves. Sådan var det, da jeg kom her. Det er Tove, der har indrettet. Tove har indrettet det hele. Ja. Ja. Men Der har det været lavet som en slags spisestue. Eller? Ja. Så skulle man altså op ad trappen med maden hver gang. Nede fra køkkenet, kan jeg tænke mig. Jeg tænker, det var en udstillingsstue kun. Okay, så det er der, så bliver brugt som museum af det. Ja. Der er blandt andet den her kæmpe kiste, som er fyldt med olmedue. De her udstillinger, nu kan jeg se, nu er det juleudstilling, vi har her på bordet her. Er det noget, der skiftes løbende? Ja, det gør det. Altså Fordi jeg tænker, der kan jo ikke være jul hele året. Det Nej, godt nok nogle sange, men alligevel. Nej, juleudstillingen, den er kun i december måned. I år, der åbner vi allerede den 20. november. Først søndag i advent, er vi åbent. Ja. Og det er så lige for at fortælle, hvad man spiste her i gamle dage, og hvor mange år vi er tilbage med de her retter. Men det er egentlig bare for at fortælle historien bag de forskellige retter. For eksempel, at de brunede kartofler, det var egentlig de velhavende familier i 1600-tallet, der begyndte at spise sukkerbrunede kastanje juleaften. Og dem, der ikke havde så mange penge, de havde ikke råd til at købe kastanje. Så begyndte de at bruge deres kartofler. Og så de er sådan set lige for at fortælle lidt historien bag vores julemad. Spiste man kastanje dengang? I 1600-tallet var de velhavende, altså spisekastanje, ikke? Det er jo dem, der hedder ægte kastanje, ikke de andre, ikke hestekastanje. Ja. Og nu har folk haft mulighed for at følge os rundt på museet, hvor Ruth og Mina har vist os rundt. Ja. Og hvis du sådan kigger på det hele udefra, hvad er det, der gør, at man skal vælge at tage forbi og besøge museet? Det er fordi, det er et meget, meget specielt museum. Det er jo faktisk, du bliver lukket ind i et privat hjem. Et privat hjem, som jo har så enormt mange ting samlet på et sted. Men når du kommer ind her, altså der er jo sjæl i sådan en stue som den, vi kommer ind i. Og det er der faktisk i alle rummene, fordi at det Tove gjorde, var jo, hun lavede et museum i sit eget hus. Og det er altså lidt specielt, fordi at, og det er det, som hele bestyrelsen er med på, det er det, vi bevarer, det er den specielle ting. Fordi hvis man flytter de her ting ud i et helt nybygget, firkantet museum, det vil ikke være det samme. Så det er besøget her i et hjem. Og så for børnenes vedkommende for eksempel, at de kommer ind og ser, hvordan tingene så ud førhen, ikke også? Hun var 93, da hun døde, Tove, og det bærer huset jo også lidt præg af, at det er hendes hjem. Og man kan se, at huset er jo omkring de 70 år, det er fra 50'erne, ikke? Jo, 56, ja. Jo. Ja. Det har været fantastisk, og tusind tak, fordi vi måtte komme med rundt og se museet. Tusind tak, fordi I havde lyst til at se det.